Nu skal vi stifte bekendtskab med et nyt ord, børnehøster. Klokken slår 21 søndag. Her er børnehøster. Bag det ubehagelige ord gemmer sig en mand, der fra Etiopien har været med til at bortadoptere børn i stor stil. Og kvinden her har oplevet, at hendes barn er blevet adopteret bort, og sager som hendes fik i fredags myndighederne herhjemme til at stoppe al etiopisk adoption fra organisationen DanAdopt. Konflikten mellem kommuner og lærere går i morgen ind i sin anden uge. Historisk kaldes den, men konflikten kan meget vel være et forvarsel om, at noget lignende vil vi se igen. Vi har aldrig oplevet noget lignende. Et så politisk styret forhandlingsforløb. God aften. De bliver kaldt børnehøstere, mænd, som angiveligt lokker forældre og børn til adoption og sender dem til blandt andet Danmark. Vi har her på redaktionen gennem mange uger kulegravet adoptioner fra netop Etiopien, og i fredags greb socialministeren også ind og stoppede alle DanAdopts adoptioner fra det afrikanske land på grund af mistanke om handel med børn. Vi begynder i aften i Etiopien med en kvinde, der har sagt farvel til sit barn. Det her er Almaz Girma, en etiopisk kvinde, der for halvandet år siden bortadopterede sin søn til Danmark. No, look at me. No. Nothing happened to your kid. Promise, nothing happened to your kid. En kvinde, der ikke ved, hvordan hendes bortadopterede søn har det. En kvinde, som har fortrudt, at hun opgav sit barn. Vi er på vej hen til landsbyen Asella i Etiopien, hvor DanAdopts børnehjem i Nadalem lå ind til sidste sommer. Siden børnehjemmet åbnede i byen for 5 år siden, er utallige børn blevet bortadopteret herfra. Mindst 21 af børnene er kommet til Danmark. Og en af dem, der har stået bag de fleste af adoptionerne til Danmark, er Gima Bekele. Indtil Nadalem blev endelig lukket på grund af massive problemer sidste sommer, arbejdede han på børnehjemmet som vagt og sagsbehandler. Men det var ikke hans eneste jobfunktion på DanAdopts børnehjem, ifølge Kilder 21 søndag har talt med. Gima Bekele arbejdede også som børnehøster. Et ord, der dækker over, at han opsøgte svage, syge eller meget fattige mennesker og overtalte dem til at give deres børn væk. Og at han selv fik penge for de børn, han formidlede. Og om et øjeblik viser han hen til en kvinde, som fortæller os, at hun aldrig ville have opgivet sin søn, der nu er i Danmark, hvis hun ikke var blevet opsøgt. En handling, der kunne lykkes, fordi Etiopien ikke har tiltrådt Haagerkonventionen, som kræver, at bortadoption af børn aldrig må anses som en vare, man kan tjene penge på, men at adoption altid skal ses som den sidste løsning. Sådan
Som et resultat af de manglende konventioner og love i landet, er der vokset en industri op, hvor de etiopiske myndigheder tjener 18.000 kroner og det lokale børnehjem 38.900 kroner, hver gang der bortadopteres et barn til Danmark. Penge, der gør børnene til en værdifuld vare. በመስጠት ልጆቻቸው አሁን ውጭ ቢሄዱና እዛ ቢያድጉ ይሄንን ነገር ልታገኙ ትችላላችሁ ይሄንን አይነት ጥቅም ልታገኙ ትችላላችሁ ብለው የሚነግሩ ሰዎች ከዳናል ዶክተር ሆነ እንደዚህ አይነት ሰዎች እንዳሉ እንታገኙ ያለው በፊት እናታለም ድርጅት ኦርፋን እንደዚህ ይል ነበር. Embedsmanden Kedir Nur, der er børneansvarlig i byen Asella, vurderer, at børnehøsterne var så dygtige til deres job, at 90-95% af de børn, der blev bortadopteret, ikke var forældreløse, og altså havde forældre, som kunne tage sig af dem. Adam Selgen, en natal om orfanet i Jalle, en der ene nager nu, hjemme lov. Babzanyom, tallo i sattu til jordtjachom, bazzinu, bazzikizmu, eh? Tachabaj maradjanu, Jalle. Og dette er ikke kun sket hos den danske samarbejdspartner Enard Alem. Optagelserne her stammer fra en australsk dokumentar, hvor en gruppe høstere fra et amerikansk adoptionsbyrå opsøger en fattig etiopisk landsby for at finde nye adoptivbørn. If you want your child to be adopted by a family in America, you may stay. If you do not want your child to go to America, you should take your child away. Kilder fortæller os, at denne børnehøster har fået penge for at opsøge og tilskynde til adoption, men selv fastholder han, at han ikke fik penge, men gjorde det opsøgende arbejde for at hjælpe. Og det er klart ulovligt. Så vi det besidt med. Ja, det er godt her. How is this? Do you to know push how much? The adoption family to give. Push. Yeah, yeah. Do you know how much money? 200-300 baht? Actually, what's that? Ifølge Marita Laubjerg, der er forsker i international adoption, er det klart og tydeligt ulovligt ifølge Haagerkonventionen. Det er fuldstændig skræmmende, når en mand, en person går ud og finder børn og får penge for det. Så er der kun ét eneste ord for det. Og det hedder handel. Men det, som forskeren kalder børnehandel, er altså sket i adskillige sager, hvor børn blev bortadopteret til Danmark. Selvom Danadopt i en redegørelse i november skrev, ingen børn er franaret eller købt, der er ikke foregået noget illegalt eller kriminelt, er billedet et helt andet set hernede fra. Børnehøsteren her fandt den 35-årige Almaz Girma og hendes søn, efter hun havde søgt om hjælp hos de sociale myndigheder. Det fik ham til at gå til hende og love, at sønnen ville få et bedre liv, hvis han blev bortadopteret. Han lovede hende også hyppige rapporter om sønnen. Men alligevel har Almaz Girma nu ikke hørt fra sin søn, der er bortadopteret til Danmark i over et år. Hun er derfor tydeligt nervøs for, hvordan han har det. Sønnen, som vi kalder Tobias, har befundet sig i Danmark i godt halvandet år, og hans nye adoptivmor har flittigt skrevet rapporter, uden at Almaz Girma har fået en eneste af dem. Hjalmar Skjertemars biologiske søn var knap 4 år, da hun gav ham væk. Noget hun flere gange fortæller, at hun har fortrudt. Og hun er ikke den eneste, der ikke forstod, at en bortadoption til Danmark betyder, at man ikke får sit barn at se igen. Så bare fedt nok bare. Bare fedt nok bare. Men bare sagde hun, bare fedt nok bare. Siger du endnu bare. Tak af to nu. Ingi? Bare det kan kælde. ህፃናቶቻቸውን እዚህ በአገር ውስጥ ማሳደግ አቅቷቸው አይደለም። እንዲህ ይሆንላቸዋል ተብሎ በግፊት
Og det er direkte i strid med Haagerkonventionen. Her står der, at de biologiske forældre skal vide, hvad adoption betyder. Men det gjorde de fleste ikke, og derfor er Hjalmar Skirma ikke den eneste, der fortryder, at hun bortadopterede sit barn. Og hun er ikke den eneste, der ikke modtager de rapporter fra adoptivfamilierne, som hun ifølge loven har krav på hvert år, indtil barnet er fyldt 15. Det var sådan, at hun havde fandasust. Jeg havde været med at tage med at tage med at Og det er sket på trods af, at Danadops direktør i en redegørelse i november 2012 skrev, at Inatalem stadig sender rapporter til de biologiske familier. I onsdags fik fire af de biologiske forældre til danske adoptivbørn nok. De tog ind til den danske ambassade i den etiopiske hovedstad Addis Ababa for at fortælle, hvordan børnehøster havde lokket deres børn fra den. Også blandt dem er der nogen, der peger på Gima Bekele. Og fælles for alle kvinderne er, at de alle kender andre, som de oplever er blevet lokket til at bortadoptere. Flere af kvinderne, der mødte op på ambassaden, har ligesom Tobias' mor heller ikke modtaget rapporter om deres biologiske børn. Hallo, hallo. Vi forsøger via vores tolk at finde ud af, hvor rapporterne er blevet af. Og på et tidspunkt bliver vi kontaktet, for nu er rapporterne fundet. Vil det sige, at han kan skaffe de 20 rapporter? Ja. Og at han tager ind til Addis og henter dem? Ja. Og få dage efter dukker de første mødre op, for endelig at få nyt om deres børn. Den ene af kvinderne er Tobias' biologiske mor. Nu får hun endelig nyt om sin søn efter års venten. Selvom der kun er tale om fotokopierede billeder, så vækker de glæde. Og det er en glæde, som hun ikke er ene om. Faktum er altså, at selvom rapporterne var Danadops ansvar, så modtog mange af de biologiske mødre i byen ikke nyt om deres børn, før DR via telefonen fik en embedsmand til at hente dem. Rapporterne er altså nu kommet frem til nogle af mødrene efter flere års venten, men de fjerner stadig ikke sorgen og savnet. Line Geertsen, i den anden ende af den her historie, der sidder jo en adoptivmor her i Danmark, som nu er mor for Almas barn. Jeg ved, du har talt med hende. Hun må være ramt af de her oplysninger. Det er rigtigt. I den anden ende af alle de her historier, der sidder der jo nogle danske familier, som jeg tror rigtig mange af er ramt. Og det er den her adoptivmor også, fordi det, der gjorde rigtig ondt på hende, det var at finde ud af, at hendes biologiske søns mor har været så ked af det og så bange og ikke fået nyt. Fordi hun har nemlig skrevet rapporter, hun har nemlig rykket Danadop for at være helt sikker på, at rapporterne kom frem, fordi det var vigtigt for hende. Og alligevel så er det ikke kommet frem, så det gør selvfølgelig enormt ondt at finde ud af, at den her kvinde har været så ked af det og så bange. Og så er der selvfølgelig den anden ting, nemlig det her med, om der har sket noget med at blive afpresset til faktisk at afgive sit barn. Og det gør jo også fuldstændig ondt på den her adoptivmor og gør, at det er en rigtig svær proces lige nu at være inde i. Også fordi det går rigtig godt med hende og hendes søn. Altså, det er også en af de adoptivfamilier her i Danmark, hvor det faktisk går godt. Og så sker det her, så det er rigtig, rigtig svært. Men får det hende til at reagere og gøre noget i forhold til den her etiopiske mor? Jeg tror, som de fleste møder, så tænker hun for det første også på sit barn. Hun tænker på, vil barnet blive splittet, hvis man genoptog kontakten. Og så tænker hun også på sig selv. Hun siger helt ærligt, har jeg mod til at gå ind i det her?
hvad sker der? Skal vi til at slås om det her barn? Men det, hun også siger til mig, det er, at hun på sigt mener, at det etisk rigtige, det vil være at lave det, man kalder en åben adoption. Det vil sige altså at skabe en kontakt, som er kontinuerlig på en eller anden måde. Fordi hun siger, vi kan ikke gøre det her om. Det er jo sket. Vi kan ikke lade som om, det ikke findes. Og det er altså adoptionen, organisationen Danadop, der har stået for de her adoptioner, som vi har omtalt. Som nævnt tidligere har socialministeren sat alle organisationens adoptioner fra Etiopien i bero. Men spørgsmålet er, hvordan de forholder sig til anklagerne om decideret handel med børn. Line Gertsen har talt med vicedirektøren. Hvornår har du først hørt om begrebet børnehøster? I dag. Ved du, hvad det betyder? Ja, i dag har jeg jo så fået at vide, det er sådan en mand, der angiveligt skulle være ansat til at finde børn til adoption. Og det er jo ganske frygteligt. Altså, det er jo en forfærdelig ting. Og det er du fuldstændig sikker på? Jeg har bare meget svært med at forstå det, fordi han helt åbent har fortalt, at han arbejdede for en adalem, at han høstede børnene, at hentede børnene. Alle vidste ligesom der, hvor vi var. Det var noget af det, han gjorde, og det var noget af det, han fik penge for. Så har jeg bare virkelig svært ved at forstå, at I ikke har hørt om det. Ja, det er også fuldstændig mærkeligt, men det har vi ikke. Det er jo ganske frygteligt, og det er helt utilgiveligt. Du kan have svært ved det, men det er jo faktum. Faktum er jo, at hvis en person arbejder på et af jeres børnehjem, som I samarbejder med, på at indsamle børn, så er det også jeres ansvar. Ja, og ansvaret anerkender jeg. Og det er, det er jo noget, vi må eftersøge. Vi samarbejder så heller ikke længere med en adalem, men det er klart, at det giver anledning til meget stor eftertænksomhed i forhold til, hvad det er for nogle samarbejdspartnere, vi har. Og vi må jo tilbage og undersøge samtlige og ligesom sikre os, at den slags ikke sker. Kan du garantere, at det her med, at man har brugt børnehøster, det kun er sket i jer selv? Altså, jeg kan ikke sidde og give dig nogen garantier nu, men det, jeg kan garantere for, det er, at vi undersøger det yderst nøje. Og sidder meget, meget seriøst og vurderer, hvad der skal ske. Og så er der spørgsmålet om de manglende rapporter. Vi har afleveret det, vi skal. Det er dybt, dybt beklageligt stadigvæk, at de biologiske forældre står og mangler nogle rapporter, de er blevet lovet. Det kan vi slet ikke være uenige om. Men hvordan kan I forsikre danske adoptivforældre herhjemme om, at det er sket, når det eneste, de gør, det er at lave en aftale med nogle myndigheder, som jo ikke har levet op til deres forpligtelse før? Jamen, vi forsikrer, at rapporterne er i Etiopien, og at de kommer frem til forældrene. Kan du så garantere nu, at de rapporter, som man sidder og skriver rundt omkring nu, de faktisk kommer frem? Jeg vil have lov til at kunne undersøge det nærmere. Jeg vil have lov til at være i stand til at rejse til Etiopien og endnu en gang undersøge det, før jeg svarer på det spørgsmål. Kan vi modtage børn fra Etiopien og love de biologiske forældre noget, som vi ved er meget svært at holde? Er det etisk korrekt at gøre det? Det kan man diskutere. Hvad synes du egentlig selv? Nu taler jeg på vegne af Danadop. Ja, hvad synes Danadop om, at man lover nogen noget? Du ved, jeg har stået over for en mor, ikke? Som virkelig, virkelig var bange og ked af det og troede, at hendes dreng var død. Og hun har altså blevet lovet den her rapport, og hun har ikke fået den. Jamen, det er jo ganske forfærdeligt. Og det er jo altid, det kan vi jo, det synes jeg er en diskussion værd. Man kan læse mere om adoptionsspørgsmålet og om vores research. Det hele findes på dr.dk. Flere partier kræver nu, at sagen om branden på Scandinavian Star bliver gennemgået igen. Vi har en dansk statsborger, som der er begået justitsmord mod, som blev udpeget til at have stået bag en brand, der har gjort, der 159 mennesker, der har mistet livet. Indtil nu har en dansk chauffør fået skylden for tragedien, men i går hævdede en privat ekspertgruppe så, at branden var påsat af besætningsmedlemmer, der jagtede en forsikringssum. Blandt andet fortalte et øjenvidne, at han så besætningsmedlemmer smadre ruder for at skabe gennemtræk, så ilden kunne sprede sig her på skibet. Samtidig kom det frem, at to af de største brande først opstod, efter at den danske lastbilchauffør omkom i sin kahyt. Hvis der er mulighed for det, så skal man selvfølgelig se på at tage det op igen. Altså, det er en sag, som slet ikke har været undersøgt tilstrækkelig grad, og der er rigtig mange mennesker, der har mistet deres liv. 150 påsatte brande har hævet Københavns Vestegn siden nytår. Og i aftes gik det blandt andet ud over Hyllagerskolen i Albertslund, som vi ser her.
der er en skærpet opmærksomhed på, hvordan, hvem der færdes i byen, og hvornår man færdes i byen. Københavns Vestegns Politi har ingen vidner i sagen eller formodede gerningsmænd, men de forbinder brændene i aftes med de mange andre påsatte brænde, da den seneste tid har hævet især Albertslundområdet. Vi har jo alle de der ildspåsættelser, som der er her i Albertslundområdet, så lurer mig om ikke, at det hænger sammen. Så tager jeg bare det over. 28.000 indsamlere var fra morgenstunden klar til at samle ind for Kræftens Bekæmpelse. Her er nogle af dem i Esbjerg. Jeg tager min svir fra mig. Og det gjorde det godt. 33,5 millioner kroner havnede i dag i Kræftens Bekæmpelses indsamlingsbøsser. Og det er det største beløb nogensinde. I morgen går konflikten mellem skolelærer og kommuner ind i sin anden uge. Og igen i dag blev regeringen angrebet for at være for involveret i lønstriden. I denne resultatkontrakt mellem Bjarne Corydons finansministerium og det, der nu hedder Moderniseringsstyrelsen, det er dem, der forhandler for staten, fremgår det nemlig, at styrelsen skal forsøge at finde, citat, betydelige ressourcer ved at modernisere overenskomsterne for statens medarbejdere. Det viser, at regeringen allerede har skrevet facit, mens konflikten kører, mener blandt andre Enhedslisten. Jeg synes, det er rystende, at vi har en socialdemokratisk finansminister, der har en systematisk plan om at forringe vilkårene for offentlige ansatte, både løn- og ansættelsesvilkår. Og det er blevet en helt bevidst strategi, som er planlagt. Det synes jeg er rystende. Der er en dagsorden for, at vi gerne vil sørge for, at også i en krise, hvor vi er under pres udefra, hvor vi har underskud, at der skal det her blive ved med at være et velfærdssamfund. Det investerer vi flere penge i, men vi bliver samtidig også nødt til at sørge for, at de penge, vi bruger i forvejen, at de bliver brugt bedst muligt. Det er vores ansvar som regering, og det føler jeg også er mit ansvar som socialdemokrat. Ja, konflikten går altså ind i sin anden uge, som den begyndte, med beskyldninger om urent trav fra regeringen. Og denne konflikt vil blive en milepæl, mener eksperterne, for fremover vil vi se langt flere af den slags arbejdskampe, hvor det er arbejdsgiverne og ikke lønmodtagerne, der stiller skrappe krav og går langt for at få dem indfriet. Det er et historisk opgør, disse to mænd lige nu er ude i, som kan få vidtrækkende følger, ikke bare for lærerne, men for mange flere lønmodtagere i Danmark. Jeg bliver samlet op i Vejle, og så skal jeg til Herning. Lærerforeningens formand Anders Bondo Christensen er torsdag på vej til Jylland for at mødes med tillidsrepræsentanter og tale til dem om den ekstraordinære konflikt. Det er et stykke Danmarks historie, fordi vi har aldrig oplevet noget lignende. For Michael Thieler starter dagen med skolekonflikt for fuld udblæsning. Han bliver mødt af demonstrerende lærere foran Kommunernes Landsforening. Michael Thieler har en række møder i KL denne torsdag. Her ved de, at de som forhandlere har spillet hårdt ud ved at lave en lockout. Det er klart, at det er et usædvanligt skridt, vi har taget. Men det her er også en speciel situation, fordi vi har i den grad haft brug for at gøre op med de arbejdstidsregler, som jo har generet kommunerne siden 93. Det specielle er, at det for første gang ligesom er arbejdsgiversiden, der har behov for en væsentlig ændring af overenskomsterne. Hvorfor det også er første gang, at det er arbejdsgiverne, der er gået i offensiven. Konflikten er altså skelsættende, fordi der denne gang er lockout i det offentlige, fordi arbejdsgiverne vil opnå mere. Det plejer at være omvendt. Normalt, når det offentlige er i konflikt, er det nemlig, fordi de ansatte har krav. Her i Gentofte er 18 socialrådgivere lockoutet. I 1981 var der dog lockout af socialrådgiverne, da kommunerne ville fjerne et tillæg. Hvem skal udføre det arbejde, socialrådgiverne ikke udfører i morgen? Det spørgsmål har vi møde om i morgen tidlig. Men lockouten kom dengang, efter der var varslet strejke. Sådan er det ikke nu. Tak skal du have. Anders Bondo er ankommet til Herning torsdag eftermiddag for at tale til sine medlemmer. Det er helt afgørende, at vi er i tæt kontakt med tillidsrepræsentanter og medlemmer. De er lockoutet. De ved ikke, hvad der sker. Tusind tak. Konflikten i dag adskiller sig, ligesom i 81, fra konflikter på det private arbejdsmarked. Det ejendommelige er jo, at det er KL, der lockouter og udelukker lærerne fra skolerne. Men det taber de jo ikke penge på, tværtimod. De sparer omkring 50 millioner kroner hver eneste dag, og samtidig tømmer de jo så lærernes strejkekasse. Så der er jo altså en stor ulighed. På det private arbejdsmarked tømmer parterne hinandens pengekasser. Her er det kun lærerne, der kan løbe tør for penge. Det eneste, der sker, når de etablerer en strejke, eller også her, når arbejdsgiverne laver lockout, det er jo, at arbejdsgiverne sparer en masse lønkroner. Det ved man godt i Kommunernes Landsforening. Her er man til gengæld optaget af stemningen i befolkningen. For arbejdsgiverne i skolekonflikten er politikerne, der er valgt af befolkningen, og måske tænker på genvalg. Og de risikerer jo, hvis de fører en for brutal
konflikt mod offentlige ansatte, at de så jager vælgere væk. Så det er sådan set der, at de offentlige ansatsorganisationer har en vis mulighed altså i at påvirke opinionen. Derfor bruger de i KL denne torsdag morgen tid på at se på dagens avisannoncer og hvordan det går med deres kampagne i medierne. Når vi gør det, vi gør, har vi i hvert fald brug for, at Folketinget ikke er imod os som det ene. Det vil jo være påvirket af folkeopinionen. Anders Bondo er ude blandt nogle af de mindst 50.000 lærere, der lige nu er lockoutet. Jamen, jeg er jo bange for, at folkeskolen bliver den enkelte leders lille privat domæne, hvis der ikke er nogen aftaler overhovedet. Altså, jeg frygter for det arbejdsmiljø, det kan skabe, hvis vi ikke får nogle ordentlige arbejdstidsregler. Så bliver det jo en krig. Ifølge eksperter kan andre faggrupper, der er ansat i det offentlige, være de næste, der bliver mødt af hårde krav i overenskomstforhandlinger. Ja, det ser ud som om arbejdsgiversiden, de offentlige arbejdsgiver, har gjort op med sig selv, at de ønsker mere rum for ledelse, i virkeligheden mere magt. Regeringen vil nemlig med sin vækstplan effektivisere det offentlige for milliarder de kommende år. Det ved vi, at det er noget, der er planlagt i de næste mange år frem. Og det betyder selvfølgelig så også, at når man nu tager fat på lærerne denne her gang, så er det oplagt, at der vil være andre grupper. På KTO-mødet, hvor fagforeningsformænd, der repræsenterer offentlige ansatte, mødes, er Anders Bondo også torsdag. Her udtrykker hans kollegaer bekymring for, om deres medlemmer bliver ramt næste gang. Jeg tror ikke, der er nogen, der misunder Anders Bondos situation lige nu. Det er mishandling af både den danske model og lærerne, det vi har været vidne til. Og vi har jo set måden at gøre det på, så det kunne man da godt forestille sig, at vil ske for andre grupper. Det vi bekymrer os for, det er jo, at vi har set, at en folkeskolereform skal finansieres via forringelser for lærerne. Det bliver os, der skal have korridorens bøllebank, når vi når frem til næste års indskrivelse. Det er rigtig, rigtig ubehageligt. Det gør vi bare. Ifølge Michael Siler er der dog ikke planlagt bøllebank til flere grupper, fordi man nu er i konflikt med lærerne. Det er jo ikke sådan, at vi har en masterplan om, at denne her gang tager vi lærerne, og næste gang tager vi en anden gruppe, og næste gang igen tager vi en tredje gruppe. Sådan er tænkningen jo ikke. Men det er klart, at vi har selvfølgelig løbende brug for, at overenskomsterne bliver tilpasset de behov, vi har. Det har vi jo også løbende gjort, og det vil vi også løbende gøre. Og de lockoutede lærere går nu ind i anden uge af den omfattende konflikt. Og den kommende uge vil vores kolleger på DR2 dag for dag forsøge, om de kan bringe de stridende parter sammen. Se om det lykkes. Det er i dagen på DR2 hver dag mellem 16 og 18.30. Den amerikanske udenrigsminister John Kerry besøgte i dag Tyrkiet. På bordet foran ham og hans tyrkiske kollega, udenrigsminister Davutoğlu, ligger situationen i Syrien. The United States and Turkey will continue cooperating towards the shared goal of a peaceful transition within Syria. Men det skal John Kerry nok ikke regne med. For marts måned blev den blodigste i den 2 år gamle konflikt. Næsten 7.000 mennesker blev dræbt. Tyrkiet var bare første stop på Kerrys 10-dages rundrejse. Allerede i dag gik turen videre til Israel og Palæstina. Der er fredeligt her på grænsen mellem Nord- og Sydkorea i dag, efter flere uger med skærpet retorik og mobilisering af tropper, både nord og syd for grænsen, der fortsat er lukket. Nordkoreas vrede har især været rettet mod Sydkoreas allierede USA. I USA har man i dag valgt at udskyde en test af missiler, det sker af hensynet til forholdet til Nordkorea. Og den udskudte missiltest, der skulle være afholdt i Californien på tirsdag, bliver set som en sejr for Kim Jong-uns styre i Pyongyang. På 5-årsdagen for generalstrækken og opstanden mod den tidligere præsident i Egypten, Hosni Mubarak, opstod der i går uroligheder i Kairo. 500 mennesker gik på gaderne i protest mod den nye præsident Mursi. I en by tæt på Kairo kom det til sammenstød mellem muslimer og kristne koptere. Butikker og en dagpleje, ejet af kristne, blev smadret. Fem er døde, og 8 blev såret i sammenstødene. Den portugisiske regering står med et problem. Den særlige grundlovsdomstol i Lissabon har nemlig afgjort, at statens besparelser på lønnen til de offentligt ansatte er i strid med grundloven. Og dermed står regeringen og mangler 1,4 milliarder euro,
eller godt 10 milliarder danske kroner. Det er penge, som skulle være en del af en omfattende spareplan, som portugiserne er underlagt fra EU og den internationale valutafond. O governo não concorda com a leitura da Constituição da República que o Tribunal Constitucional fez no seu acórdão sobre algumas normas do orçamento do Estado para 2013. I 20 år har danske Michael Ernst Rock turneret hele Asien tyndt, men en klip på kortet har været ubesøgt. Ikke kun af de danske popdrenge, men af kunstnere verden over. Og i søndag spillede Michael Learns to Rock så den første kommercielle musikkoncert i Burma i mere end et halvt århundrede. Hey, Michael Learns to Rock. It's very exciting to come here. Det er spændende. Så fik vi den på plads. 20 år efter, at de første af Michael Learns to Rock sange blev spillet i Burma, er gruppen her endelig. It's a great honor to be the first international band to have a commercial concert here in Myanmar. Deres sange om kærlighed flød ud af radioer i et militærdiktatur langt væk fra Danmark og satte sig på læberne af en undertrykt befolkning. Tidligere blev selv popmusik censureret af militærjuntaen i Burma, og ingen udenlandske bands ønskede at spille i landet. Michael Learns to Rock har spillet i lande som Bangladesh, Nepal og Mongoliet. De tre popsnedgre er populære over hele Asien, og altså også i Burma. Et af verdens mest isolerede lande, der er ved at åbne sig op. Lyder faktisk meget godt. En søndag aften i Burmas største by, Yangon, er dansk popband på vej i en minibus for at spille deres største hits for en befolkning, der ikke er vant til at få gæster udefra. En af de ting, der er meget specielle ved det her besøg her, det er jo, at vi simpelthen er så spændte på at mærke, hvilket forhold har folk til vores musik her. Det kan man altså først mærke, når man står og spiller det. Michael Learns to Rock spillede deres første nummer sammen i 1988, året hvor demokratibevægelsen i Burma begyndte, og hende her blev kendt verden over for sin kamp for frihed. For blot et par år siden ville det være helt utænkeligt, at et dansk band kunne vade rundt i en gigantisk gylden pagode i Burma, hvor selv popstjerner skal have skoene af. Michael Learns to Rock har 25 års jubilæum i år. De har solgt millioner af plader verden over og spillet hundredvis af koncerter. De er vant til at se lidt af hvert på deres turnéer rundt i Asien, men 60 ton burmesisk guld imponerer alligevel. Wow! Hold da kæft. Det er fantastisk. Det er som om, at jeg er kommet til en helt ny verden, man ikke vidste eksisterede. Det er fedt, hva'? Burmeserne har været et undertrykt folk, hvor religionen var et frirum. Et andet frirum har været popsange. Sange lavet af en gruppe fra Danmark. Hvis vi har været noget af det første, der er sluppet igennem noget censur, så kan man jo godt forstå, at det har givet folk det her frirum og en oplevelse af at kunne glemme en hård hverdag. Jeg synes jo, det er meget rørende, at vi har været sukker i deres hverdag. I bilen på vej til koncerten er stemningen spændt. For hvordan vil burmeserne tage imod musikken, når bandet rent faktisk står på scenen? Nogle gange så er de meget stille i nogle lande, hvor de ikke er så vant til, hvordan de skal opføre sig. Og nogle lande så går de fuldstændig amok, og nogle lande så er det nogle sange, vi ikke forventer, at
er de største hits, som de synger mest med på. Og det kan skifte fra land til land, og det aner vi simpelthen ikke her. Salon, salon. Så ikke stille, ja. Så godt ud. Wow. Nice and cold. Alright, ladies and gentlemen. Michael learns to rock. Sange som The Actor, 25 Minutes og Paint My Love fylder parken ved siden af den enorme gyldne pagode i over halvanden time. This is my first time and I think that this is the first time for the everyone also. You maybe some of the reason for the politics, and I'm not so sure. Det er første kommercielle koncert i en varme i mere end 60 år. Mange af de her mennesker har aldrig nogensinde været til en musikkoncert før. Nu står de altså og synger med på Michael Learns to Rock nummer 1. Det er ikke kun almindelige fans, der er til koncerten. For i Burma hænger politik og en brutal historie sammen med selv popmusik. Og den tidligere diktator Tan Swees barnebarn er pludselig at finde helt tæt på sine danske idoler. Friheden er ny, og demokratiet er spinkelt i Burma. Men hvis musikkens budskab om kærlighed kan forplante sig i resten af landet, så er det måske endnu et lille skridt på vejen. Et nyt Burma. Michael Learns to Rock har samlet set solgt 11 millioner plader, de fleste af dem i Asien. Om lidt er der masser af nyt fra sporten og Peter Møller, men først en vejrudsigt. Ja, der er ikke rigtig noget nyt i vejrudsigten, når folk med trang til lun forårsvejr må væbne sig med tålmodighed stadigvæk. Der har ovenikøbet været snebyer i dag. Vi ser på vores radar her, at de er trukket eller trak ind fra Nordsøen, og så passerede det hen over Jylland og Sjælland, og nu ligger der en klump lige vest for Bornholm. Og det betyder altså, at der kan komme noget slud. Det bliver nok slud her på Bornholm med temperaturer tæt på frysepunktet lige her først på natten eller sidst på aftenen. Men i resten af landet, der klarer det op, og så bliver det koldt i nat. Temperaturer ned til 3-4 eller måske 5 frostgrader, og når der har været byer, så er vejene blevet våde, og derfor så er der så risiko for glatte veje både i nat og i morgentimerne, og så kan der jo også dannes rimtåge i løbet af natten. I morgen formiddag, rigtig flot, masser af solskin, og så stiger temperaturerne. Vi kommer op på, ja, omkring en 6-7, nogle steder måske 8 grader, som typisk eftermiddagstemperatur her, og der bliver ikke ret meget vind, så det bliver faktisk en ganske behagelig dag, men altså stadigvæk ikke rigtig varmt. Går vi så lidt videre frem, og det tør vi godt alligevel, så kommer der nok lidt flere skyer i løbet af tirsdagen, især den sydlige del, så begynder også at blæse lidt mere. Temperaturen sker der ikke meget ved. I løbet af onsdag, ja, sidst på onsdagen kan der komme regn i den sydlige del af landet, og generelt bliver det lidt mere skyet. Torsdag, rigtig regnvejr, og fredag nok også regnvejr og rigtig gråt vejr. Temperaturen stiger kun ganske langsomt, men det hjælper jo ikke ret meget, hvis det bare går hen og bliver regn. Det eneste, man kan glæde sig over, hvis man er hang til lunere vejr, det er nattefrosten, som kører videre de næste 2-3 døgn. Den kommer efterhånden til at slippe sit tag. Den katolske kirke har fået nyt overhoved. Men hvad er det for en institution, Pave Frans nu er blevet chef for? Mange elsker den, nogen hader den. Og en del føler lige frem, at de har fået deres liv ødelagt af den. The reputation of the institution was more important than the safety of a child, so they had lost totally their moral compass. DR1 mandag kl. 21:55.